Og nu prøver jeg lige noget helt andet. Jeg står herude ved motorvej. Jeg valgte simpelthen at, kan du sige, stå af et kort øjeblik. Så gik det op for mig, at det er jo aldrig for sent. I hvert fald, hvis du har lyst et kort øjeblik at lige stå af. Jeg synes, det larmede så meget. Så jeg tænkte, hvad må der skal til for lige at stå af ræset et kort øjeblik? Ja, det er vel et spørgsmål om at finde en sidevej, en afkørsel, en opkørsel, og så måske bare lige gøre noget helt andet. Så lige om lidt, så skruer jeg helt ned for støjen, både udvendigt og måske også lidt indvendigt. Hvad skal der til? Ja, et kort øjeblik, hvor at der ikke skal ske så meget. Her mens solen skinner i september måned. Ha' det godt. Hej hej.